Efter at have kigget vores våben samling til Firefly, så er det her i overskud. Og der er selvfølgelig noget, der skal males, og der er noget, der ikke skal males. Og det vil vi godt sælge, altså off-game-agt det her. Og vi sætter det salg ind på Firefly, hvis der er nogen, der har behov for at lige købe nogle våben hurtigt. Jeg demonstrerer dem lige, se hvad det er for nogle våben. Og så, ja, og så er der en pris på 300 for det hele. Plus porto selvfølgelig. Jeg kigger lige på dem. Jeg giver lige kamera til Thomas. Hej Thomas. Værsgo. Ganske vildt pistol her. Man åbner og propper skud i på den måde der. Lager sådan her. Og skyr. Der kan være masse skud i. Så den her. Magasin her. Hvor er det? Magasin her med skud i. Skyr på den måde. Den her, den kan skille sig af alle mulige ting og sager. Den kan skille sig af her foran. Prøv at lade mærke noget. Hvor godt det var. Ja, det ved jeg ikke helt nu. Det bør jeg lige pludselig tvivl. Så. Og den lærer på samme måde. Og magasin her, ikke? Som man tager ud. Den tager man nok ud på en eller anden smart måde. Ja, det gør man på den der kap der. Så er det dem her. De er på strøm. Batteri her i. Der er strøm på den ene, der er ikke strøm på den anden. Det ser sådan her ud. Skal males. Den her kan pilles af. Prøv da. Den ser sådan her ud. Når man tænder på den, så kan man gøre det her. Det kan I godt høre, den summer. Og herovre, der kan den også lukkes for, hvis man skal lave noget andet. Og så skyr den. Dem er der to af. Hvis man er interesseret, 300 kroner. Skriv hurtigt, så vil jeg sende dem. De skal jo males, så man skal nok købe dem inden Firefly, så man kan få dem malet. Tak.